En holdbar maskine i bedste energiklasse med mulighed for damp til at opfriske dit tøj. Maskinen her er til den mellemstore familie, som ønsker en solid, energibesparende og støjsvag maskine. Ser vi på fronten her, så først og fremmest, så, hvis vi ser på betjeningspanelet, så er det tekstet i engelsk. Det er en krom drejeknap, og der er et stort display, hvor du kan følge med i alt, hvad der sker, og selv vælge til nogle forskellige funktioner. Ser vi på lureåbningen, den er rigtig stor og sikrer en let adgang ind til tøjet. Åbner vi op, så kan vi se, at den har en fin stor kapacitet, 7 kg, hvilket er svarende til 35 voksne våde t-shirts. Kigger vi nærmere på trommel, så kan vi se, at det er en skånetrummel. Det betyder mindre slitage og mindre strygning efter endt vask. Maskinen har som sagt det, der hedder A++++. Og den har også en motor, der sidder direkte bag på trommelen, og det er det, man kalder direct drive. Den har 10 års motorgaranti, og ved det, at motoren sidder direkte bag på trommelen, så giver det mindre slitage, det giver mindre vibration og mindre støj. Maskinen her vasker helt ned til 52 decibel under vask. Og det er i øvrigt noget, som kunder de kommenterer på og er positivt overrasket over. Maskinen her har vægtregistrering af dit tøj. Den tilpasser tid, vand og energi, og det giver et perfekt resultat, uanset om det er en hel eller halv fuld vask, du har sat over. Den har også det, der hedder Turbo Wash. Den vasker tøjet på en time i vaskeklasse A. Og på grund af de 6 vaskebevægelser, den har simpelthen 6 forskellige vaskebevægelser, og det giver et perfekt resultat for dit tøj. Og på grund af det og Jet Spray system, så er den ideel til normal og snavset tøj. Og LG anbefaler faktisk op til 5 kg per vask for allerbedste vaskeresultat. Maskinen her har det, der hedder True Steam Damp-funktion, og det kan vælges til i vasken, fordi det opløser snavs, og f.eks. i allergiprogrammer, så fjerner det allergener og pollen osv. Du kan også bare bruge det til opfriskning af det tøj, så det bliver lækkert igen. Tøj, der ikke lige trænger til at blive vasket, men bare lige skal opfriskes, eller hvor bukser skal glattes ud osv. Maskinen har alle gængse programmer og temperatur, og der er tekst ved programvalg. Det er et intuitivt display, der hjælper med programmeringen. Der er tilvalgsprogrammer. For eksempel, hvis vi sætter den op på bomuld, så har den for eksempel Top Clean. Det betyder, at den fjerner aflejringer og bakterier i trumlen, rengør maskinen regelmæssigt. Derudover så er der Medic Rinse. Der opvarmer maskinen sidste skyl til 40 grader, opløser eventuelle rester af vaskemiddel, og det er godt til personer med allergi, følsom hud. Alle programmer og tilvalgsprogrammer står godt beskrevet i manualen. Maskinen her overholder standardmål for en almindelig vaskemaskine, men husk lige at tjekke, at den passer hjemme hos dig. Den er nemlig knap så dyb. Dens dybde er kun 54 cm. Og på den måde, hvis du skal have en tørretumbler ovenpå, så lige husk at tjekke efter målene på den. Har du nogle spørgsmål til produktet her, så er du meget velkommen til at kontakte os.